Hej med dig og rigtig hjertelig velkommen til min kanal. Jeg hedder Marie, og i dag der skal vi lave The Willow Granny Square, som jeg simpelthen elsker at lave, og jeg synes også, den er utrolig smuk. Og man kan lave de mest fantastiske smukke tæpper, men også beklædning og tasker og meget andet af de her fine firkanter. Det her mønster det er et af de lidt mere avancerede, men jeg viser alle masker og alle trin meget grundigt og udførligt i den her video, så alle kan følge med. Så lad os bare se at komme i gang. Til det her projekt der har jeg valgt at bruge Mayflowers London Merino, som er en super lækker og blød merino kvalitet, som er lækker til babytæpper for eksempel. Og hertil bruger jeg en 4,5 mm hæklenål. Jeg skal også bruge en saks og en stoppenål til at hæfte mine ender med. For at begynde så laver jeg allerførst en lykkemaske. Så jeg former en lykke, placerer mit arbejdsgarn omme bag ved lykken og griber fat i garnet igennem lykken med min hæklenål og strammer til. Og herefter laver jeg 5 luftmasker. Så jeg slår om garnet og fører igennem hæklenålen. 1, 2, 3, 4 og 5. Og jeg skal nu forme mine luftmasker her til en lille ring ved at lave en kædemaske ind i den allerførste luftmaske. Så jeg fører nålen ind, trækker en lykke op og trækker igennem lykken på nålen. Så nu har jeg den her lille ring, som jeg kan arbejde mine masker ned i. For at starte omgang 1, så laver jeg 3 luftmasker. 1, 2 og 3. Og de 3 luftmasker her, de tæller som den første stangmaske i omgangen. Så herefter laver jeg 15 stangmasker ned i den lille ring her. Så jeg slår om mit garn og fører nålen ned i ringen, trækker en lykke op, slår om mit garn og fører igennem 2 lykker. Så slår jeg om mit garn igen og fører igennem 2 lykker. Og jeg fortsætter. Jeg slår om garnet, fører ned i ringen, trækker en lykke op, slår om garnet, fører igennem 2 lykker, slår om garnet, fører igennem 2 lykker. Og jeg gentager hele vejen rundt til jeg har i alt 16 stangmasker, inklusiv de her 3 luftmasker. Jeg har nu i alt 16 stangmasker, inklusiv de 3 luftmasker. Så det vil altså sige 15 almindelige stangmasker, plus de her 3 luftmasker. Så jeg lukker nu omgangen med en kædemaske ind i toppen af de her 3 luftmasker. Så jeg fører min nål ind, slår om garnet, fører igennem og fører igennem lykken på nålen. Og for at starte omgang 2, så laver jeg 4 luftmasker. 1, 2, 3 og 4. Og de 4 luftmasker, de tæller som en stangmaske og en luftmaske. Så herefter, der springer jeg de 3 luftmasker over og laver en stangmaske ind i den næste maske. Og herefter laver jeg en luftmaske og en stangmaske i den næste maske. Og jeg fortsætter på samme måde hele vejen rundt. Så jeg laver skiftevis en luftmaske og en stangmaske i den næste maske. Så ved enden af omgangen, der skal jeg have 16 stangmasker og 16 luftmasker imellem. Og jeg har nu 16 stangmasker og 16 luftmasker.
Og det er altså inklusiv de her 4 luftmasker, som vi startede med. Så jeg vil nu lukke omgangen af ved at lave en kædemaske ind i toppen af den tredje af de 4 luftmasker. Så her i toppen af den tredje. Og for at starte omgang 3, så laver jeg 3 luftmasker. 1, 2 og 3. Og de 3 luftmasker tæller som den første stangmaske i omgangen. Og herefter laver jeg 2 stangmasker ned i det her næste luftmaskehul. Så jeg arbejder ikke ned i selve masken, men ned i hullet her imellem maskerne. Og jeg laver 2 stangmasker hernede. Og herefter laver jeg en stangmaske ned i den næste maske. Så altså ned i stangmasken fra den forrige omgang. Og igen så laver jeg 2 stangmasker ned i det næste luftmaskehul. Og igen en stangmaske ned i næste maske. Og det gentager jeg bare hele vejen rundt i omgangen. Så jeg laver altså skiftevis 2 stangmasker ned i hvert luftmaskehul og en stangmaske ned i hver stangmaske. Jeg er nu ved enden af tredje omgang, og jeg har i alt 48 stangmasker i omgangen. Så jeg lukker nu omgangen af med en kædemaske her ind i toppen af de 3 luftmasker. For at starte omgang 4, så laver jeg allerførst en luftmaske. Og herefter laver jeg en fast maske ned i den allerførste maske. Så jeg fører nålen ind i masken, trækker en løkke op, slår om garnet og fører igennem 2 løkker. Og herefter laver jeg 5 luftmasker. Så 1, 2, 3, 4 og 5. Og jeg springer 2 masker over. Så 1 og 2, og her ind i den tredje laver jeg en fast maske. Og det store luftmaskehul her, som jeg nu har lavet, det skal danne det første hjørne af min firkant. Så jeg laver herefter 3 luftmasker. 1, 2 og 3. Så springer jeg 2 masker over, og her i den tredje, der laver jeg igen en fast maske. Og igen, jeg laver 3 luftmasker. Jeg springer 2 masker over og laver en fast maske i den næste. Og jeg gentager en gang mere, så jeg laver 3 luftmasker. Og jeg springer 2 masker over og laver en fast maske i den tredje. Jeg skal nu igen danne et hjørne, så jeg laver igen 5 luftmasker. 1, 2, 3, 4 og 5. Og igen så springer jeg 2 masker over og laver en fast maske her i den tredje. Og igen så skal jeg danne siden af min firkant, så jeg gør nøjagtigt det samme, som jeg gjorde her i den foregående side. Jeg laver 3 luftmasker.
springer 2 masker over og laver en fast maske i den tredje. Og igen 3 luftmasker. Spring 2 over og lav en fast maske i den tredje. Og en tredje gang, så laver jeg 3 luftmasker. Springer 2 masker over og laver en fast maske her i den tredje. Og igen så skal jeg danne det næste hjørne, så jeg laver igen 5 luftmasker. Og jeg springer 2 masker over og laver en fast maske i den næste maske. Og igen så laver jeg siden af min firkant, så jeg laver 3 luftmasker, springer 2 masker over og laver en fast maske. Og igen laver 3 luftmasker, springer 2 masker over og laver en fast maske her i den tredje maske. Og igen 3 luftmasker, spring 2 masker over og lav en fast maske. Og igen så skal jeg danne det næste hjørne, så jeg laver igen 5 luftmasker. Og jeg springer 2 masker over og laver en fast maske i den næste maske. Og igen, jeg laver siden af min firkant på nøjagtig samme måde, som jeg gjorde i de foregående. Jeg laver 3 luftmasker. Springer 2 over, laver en fast maske. Laver 3 luftmasker. Springer 2 masker over og laver en fast maske. Og jeg har nu 2 masker tilbage i omgangen, så jeg laver for aller sidste gang 3 luftmasker. Og jeg springer de sidste 2 masker over og laver en kædemaske ind i den allerførste fastmaske her af omgangen. Og for at starte omgang 5, så laver jeg en kædemaske ind i det her hjørne. Så det store luftmaskehul her, der laver jeg en kædemaske. Og jeg laver 3 luftmasker. Og de 3 luftmasker her, de tæller som den første stangmaske i omgangen, så jeg laver herefter 4 stangmasker mere ned i hjørnet her. Så 1, 2, 3 og 4. Så vi har altså i alt 5 stangmasker inklusiv de 3 luftmasker. Og jeg skal nu danne hjørnet af min firkant, så jeg laver 3 luftmasker. 1, 2 og 3. Og herefter laver jeg 5 stangmasker mere ned i det samme hjørne her. Herefter laver jeg en fast maske ned i det næste luftmaskehul. Og herned i det næste luftmaskehul, der laver jeg i alt 7 stangmasker. 1, 2, 3, 4,
6 og 7. Og i det næste luftmaskehul, der laver jeg igen bare en fast maske. Jeg skal nu igen arbejde ind i hjørnet af min firkant, så jeg laver igen 5 stangmasker, 3 luftmasker og 5 stangmasker mere ned i det samme luftmaskehul. Så altså først 5 stangmasker, og herefter 3 luftmasker til at danne mit hjørne, og 5 stangmasker mere ned i det samme luftmaskehul. Og igen skal jeg arbejde i siden på min firkant, så jeg gør nøjagtigt det samme, som jeg gjorde her i den foregående side. Jeg laver en fast maske i det første luftmaskehul. Og i det midterste luftmaskehul her, der laver jeg 7 stangmasker. Og her i det næste luftmaskehul, der laver jeg en fast maske igen. Og igen er jeg kommet til mit hjørne her, så jeg gør nøjagtigt det samme, som jeg gjorde i det foregående hjørne. Altså 5 stangmasker, 3 luftmasker og 5 stangmasker igen ned i det samme hul. Det var 5 stangmasker, så laver jeg 3 luftmasker for at danne mit hjørne, og jeg laver 5 stangmasker mere. Og igen skal jeg lave siden af min firkant, så jeg gør nøjagtigt det samme som i de foregående. Jeg laver en fast maske i det første luftmaskehul, og jeg laver 7 stangmasker i det næste. Og jeg laver en fast maske i det næste. Og ned i det aller sidste hjørne her, der gør jeg nøjagtigt det samme som i de foregående. Så altså 5 stangmasker, 3 luftmasker og 5 stangmasker ned i det samme luftmaskehul. Og jeg skal nu bare færdiggøre den sidste side her af min firkant, og det gør jeg på samme måde som de foregående. Så en fast maske ned i det første luftmaskehul, og 7 stangmasker ned i det midterste her. Og til allersidst en fast maske i det aller sidste luftmaskehul. Og jeg lukker min omgang af med en kædemaske ind i toppen af de 3 luftmasker her, som vi startede med. Og sådan ser mit arbejde ud, når jeg er færdig med omgang 5. For at starte omgang 6, så laver jeg først 3 luftmasker. Og de her 3 luftmasker, de tæller som den første stangmaske i omgangen. Herefter laver jeg 5 luftmasker. 1, 2, 3, 4 og 5. Og jeg skal nu arbejde ind i hjørnet her af min firkant, og her laver jeg allerførst en fast maske. Og for at danne mit hjørne, så laver jeg 3 luftmasker.
Og igen laver jeg en fastmaske ned i det samme luftmaskehul. Og herefter igen 5 luftmasker. Og jeg springer de næste 5 masker over her og laver en stangmaske ned i det næste fastmaske her fra den forrige omgang. Så laver jeg 3 luftmasker. Og jeg springer de næste 3 masker over. 1, 2, 3. Og her i den fjerde maske, der laver jeg en fastmaske. Og igen 3 luftmasker. Og jeg springer 3 stangmasker over og laver en stangmaske i den næste fastmaske her. Og igen så laver jeg 5 luftmasker. 1, 2, 3, 4 og 5. Og jeg springer 5 masker over og laver en fastmaske i hjørnet her. Herefter igen 3 luftmasker. Og en fastmaske igen ned i det samme hjørne. Og igen laver jeg 5 luftmasker. Og jeg springer 5 masker over og laver en stangmaske i den næste fastmaske her. Så laver jeg igen 3 luftmasker. Springer 3 masker over og laver en fastmaske i den midterste maske af denne her vifte. Og igen 3 luftmasker. Og jeg springer 3 masker over og laver en stangmaske i den næste fastmaske her. Igen så laver jeg 5 luftmasker. Jeg springer 5 masker over, og i hjørnet laver jeg ligesom før en fastmaske, 3 luftmasker og en fastmaske. Ned i det samme hul. Og igen så laver jeg 5 luftmasker. Og springer 5 masker over og laver en stangmaske i den næste fastmaske her. Og her i siden, der laver jeg 3 luftmasker, springer 3 masker over og laver en fastmaske i den midterste maske af viften. Og jeg laver igen 3 luftmasker og springer 3 over og laver en stangmaske i fastmasken. Og igen så laver jeg 5 luftmasker. Og ind i hjørnet laver jeg en fastmaske, 3 luftmasker og en fastmaske. Igen 5 luftmasker.
Og jeg springer 5 masker over og laver en stangmaske i den næste fastmaske. Så laver jeg igen 3 luftmasker. Og jeg springer 3 masker over og laver en fastmaske her i midten af viften. Og jeg laver 3 luftmasker igen. Og her til slut så springer jeg de sidste 3 stangmasker og fastmasken herover. Og jeg laver en kædemaske ind i toppen af de 3 luftmasker her, som tæller som en stangmaske. Og for at starte omgang 7, så laver jeg en kædemaske her ind i det her første luftmaskehul. Så jeg fører nålen ind, trækker en lykke igennem, trækker igennem lykken på nålen. Og så laver jeg 3 luftmasker. Og de 3 luftmasker tæller som en stangmaske, så herefter laver jeg 4 stangmasker mere ned i det samme luftmaskehul. Så altså 5 stangmasker i alt. Og herefter laver jeg 3 stangmasker, 2 luftmasker og 3 stangmasker herned i mit hjørne. Så 1, 2 og 3. Og jeg laver 2 luftmasker og 3 stangmasker mere ned i det samme hjørne. Og ned i det her store luftmaskehul med 5 luftmasker, der laver jeg i alt 5 stangmasker. Og i den næste luftmaske her i siden, der laver jeg 3 stangmasker. Og jeg gør det samme i det næste luftmaskehul. Så 3 stangmasker igen. Og i luftmaskehullet her med 5 luftmasker, der laver jeg 5 stangmasker. Og i hjørnet laver jeg igen 3 stangmasker, 2 luftmasker og 3 stangmasker ned i det samme hul. Og igen 5 stangmasker i det næste luftmaskehul. Og 3 stangmasker i det næste. Og 3 stangmasker i det næste. Og i luftmaskehullet her med 5 luftmasker, der laver jeg 5 stangmasker. Og igen ind i hjørnet her af min firkant, der laver jeg igen 3 stangmasker, 2 luftmasker og 3 stangmasker. Alt sammen ned i den samme hjørne. Og nøjagtigt ligesom ved de 2 andre sider,
så laver jeg i luftmaskehullet med 5 luftmasker 5 stangmasker, og i de 2 luftmaskehuller med 3 luftmasker, der laver jeg 3 stangmasker i hver, og igen her 5 stangmasker i luftmaskehullet med 5 luftmasker. Og jeg er nu kommet til det aller sidste hjørne, hvor jeg selvfølgelig igen skal lave 3 stangmasker, 2 luftmasker og 3 stangmasker. Og jeg færdiggør den sidste side her af min firkant, så jeg laver 5 stangmasker i det næste luftmaskehul. Og 3 stangmasker i de 2 næste. Og her ved enden af omgangen, så lukker jeg af med en kædemaske i toppen af de 3 luftmasker her fra begyndelsen. Så jeg fører nålen ind, trækker en løkke igennem og trækker igennem løkken på nålen. Og jeg er klar til at lukke mit garn af. Og jeg binder en knude ved at trække mit garn igennem løkken på nålen. Og alt hvad der er tilbage at gøre nu, det er bare at sy min garn ind på bagsiden af mit arbejde. Så jeg fastgør lige min nål, og så væver jeg bare ligesom garnen ind imellem maskerne. Og det var så alt hvad jeg havde i dag. Tusind tak fordi du så med. Jeg håber virkelig at du har nydt det her, og at du har fået hæklet dig en rigtig smuk firkant. Hvis du har lyst til at se mange flere af den her slags videoer, så husk at abonnere på min kanal og tryk på den lille ringeklokke, så du bliver informeret når jeg har en ny video ude. Og husk nu også at give den her video et rigtig stort like, så jeg ved at jeg skal lave flere af den her slags videoer. Vi ses næste gang. Ha' en dejlig dag. Hej hej.